Venskab og samarbejde er vejen til bedre integration. Det mener en aarhusianer, der nu har taget sagen i egen hånd. Han har nemlig for egne penge købt en arbejdsplads til sin irakiske ven. Joachim Berg skal besøge frisørsalonen Nineve. En salon, han købte for at hjælpe sin irakiske ven i arbejde. Det er jo i systemets og i samfundets interesse, at folk som Maha kommer ud og får et rigtigt job, måske deres egen lille virksomhed. Men mulighederne for at gøre det i det system, vi har, de er selvfølgelig til stede, men det er selvfølgelig svært at stoppe ind i et stort system, som er det, vi har. Til dagligt drives salonen af den 35-årige Maher Toma. For 5 år siden flygtede han fra Irak til Danmark. Maher Toma er ikke i tvivl om, hvordan hans hverdag ville se ud, hvis han ikke havde mødt Joachim Berg. Jeg var måske arbejdsløs. Jeg var heldig og mødte med Joachim og få det der lokale arbejde. For Joachim Berg er salonen et symbol på, at det er venskab og samarbejde, som skal drive integrationen fremad. Det er en rigtig god måde, det her, at få integreret folk som Maha i vores danske samfund. Det er noget, jeg både ønsker og Maha gør også. Og jeg tror, vi skal ikke være så bange for at tage relationen op. Gå ind til naboen og ringe på, selvom han har en anden udfordring end mig. Joachim Berg har investeret over 50.000 kroner af sine sparepenge på projektet. En investering, der har betydet en verden til forskel for den irakiske frisør. Jeg var meget glad, og det var ligesom en drøm. Det er planen, at den lille salon allerede efter det første år skal give et lille plus på bundlinjen. Det vi egentlig ønsker, det er, at det her kommer til at løbe rundt, og at Maha på sigt får erfaring omkring, hvordan det er at drive en lille butik, og så også overtager den selv. Det er ikke kun fremtiden, der er positiv. For Maher Tomas datter betyder fars arbejde også meget. Det er meget vigtigt til min datter at se, at min far han arbejder. Hun bliver ikke generet nu og sige, at min far han er arbejdsløs. For Joachim Berg har frisørsalonen betydet, at han har fået erfaringer med at drive egen virksomhed. Men frem for alt er det hans religiøse livssyn og næstekærlighed, der har fået ham til at hjælpe. Jeg kan få en erfaring og få lov at prøve det at have en lille virksomhed selv. Som jeg sagde, jeg har måske en lille iværksætter gemt i maven. Men omvendt så giver det mig også noget sådan rent menneskeligt, at jeg kan se, at Maha og hans familie, de blomstrer op her. Det er nu 2 måneder siden, at salon Nineve åbnede. Og der er allerede nu mange kunder, som dagligt besøger den irakiske frisør. Salon Nineve er opkaldt efter Maher Tomas hjemby i det nordlige Irak.